Den er kompakt og fremragende til frontlæsser. Den yder 110 heste, og med en boost på yderligere 10, der er tilgængelig næsten hele tiden, giver det en effektiv ydelse på 120 solide heste. Helge Nielsen tester denne gang en lille grøn franskmand fra Claes. I denne udgave af Power Gear er vi kommet i marken med klassisk kompakt-traktor Arden-serien. Serien indeholder i grunden 3 modeller, Arden 410, 420 og 430. Vi er i marken med den mellemste model 420. Traktoren er relativt kompakt og også ret beskeden i sin højde. Det gør den velegnet som frontlæssertraktor. Liften ude bagved har en kapacitet på små 6,5 tons, og det kan sige, det er ret fint for en traktor, som i sig selv vejer under 5 tons. Så traktoren kan sagtens anvendes til andet end det kan køre med frontlæsser. For eksempel nu ligger vi i hav, men der er en fin over den lempen hav, som vi kan køre med her. Motoren herude foran i Arden 420, det er en 4-cylinder DPS motor på 4,5 liter. Ydelsen er på 110 heste. Og oven i de 110 heste, der har den en boost på 10 heste. Det unikke ved boosten her i Arden 420, det er faktisk, at boosten slår til relativt tidligt. Det vil sige, selv når vi kører her i C1 med kun 7,4 km i timen, så har vi allerede boosten i gang. Lige når vi kommer op i C1, så slår boosten til. Boosten slår også til, når vi anvender kraftudtaget, eller når vi anvender hydraulikudtaget. Og som noget helt nyt, så slår boosten også til, når viskokøleren, eller viskoblæsen ude ved køleren, kører rundt. Det vil sige, at de 10 hestes boost, de er faktisk til rådighed næsten ved alle typer arbejde. I brochuren opgiver Claes venderadius her på Arden 420 til 4,40 meter eller en diameter på omkring 9 meter. Men når der monteres frontlæsser ved slag og forskab, så bliver diameter ved 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Diameteren bliver omkring 11-12 meter, når vi monterer frontlæsser ved slag og forskab på Arden 420. Det er selvfølgelig ærgerligt, at forskærm og frontlæsser tager en del af styreudslaget, og vi dermed får venderadius eller venderdiameter forøget med en meter eller sådan. Og det har selvfølgelig stor betydning på en traktor, der skal bruges under snævre forhold, specielt når vi får frontlæsseren monteret lidt senere. Claes Arden 420, den findes i 2 versioner, enten i standardversionen eller SIS-versionen, som vi er ude at teste her. Normalvis så ser man altid, der står Cibis on board på en Claes, både traktor og majetaske, men her i Arden 420 er det altså SIS, og SIS er en lille forkortet udgave af Cibis, eller man kan sige, terminalen i traktoren er en anelse mindre, end den er på alle de andre store Claes-traktorer. SIS-terminalen er monteret her i instrumentpanelet på den lille Claes-traktor. I SIS-terminalen kan vi indstille en række funktioner. Blandt andet indstiller vi 2 hydraulikventiler på timer og på olieflow. Her indstiller vi arbejdsorienterede redskaber, vi kan se bearbejde arealen. Her har vi noget vældig interessant. Her kan vi faktisk stille, ved hvilke omdrejninger transmissionen skal geare ned eller geare op. Transmissionen her i Arden 420 er ret unik. Ikke af det, at vi har vendegearet her under rattet, men det, at vi ingen gearstang har i traktoren, men at samtlige gear, de faktisk skiftes med enten oven på joysticket her, eller med de kontakter på joysticket her. Når vi kører her i marken, så kan vi indkoble en autofunktion. Det gør vi over på stolpen her ved indkoblen. Når vi har gjort det, så kan traktoren arbejde inden for eksempelvis om gearområde B. Og i gearområde B, der har vi 4 powershift gear, som traktoren nu kan arbejde imellem. Hvornår den skal skifte gear, ved hvilke omdrejninger den skal skifte op og ned, det justerer vi faktisk i en lille SIS-terminal.
fabriksmonterede frontlæsser her, som er monteret på AN 420. Den passer perfekt til traktoren her, som vi så sådan rigtig hurtigt sat på. Mark hurtigt beslaget herude på højre side, det gør det til et leg at montere slanger og elforbindelser. Og selve låsen, det klikker bare i af sig selv, når man kører ind i den. Selve betjeningen af frontlæssen har Claes meget fint flyttet op i et joystick her. Joystick kan bruges til mange andre ting end til at betjene frontlæsser med, men vi har 2 funktioner på den. Vi har op og ned, og vi har tip og skovl. Så har vi endda plads til en 3. og 4. funktion her også. Den fabriksmonterede Claes-læsser har hydraulisk parallelføring, så man kan se, så bibeholder ballen den samme vinkel, som da vi samlede den op. Det er de 2 små oliecylinder, som sidder ovenover løftecylinderen her, som sender olie op til kipcylinderen, som sørger for at holde ballen i den rigtige vinkel. Et rigtig smart system, frem for at have et system med mekaniske stænger og ting og sager, der skal holde parallelføringen. Helge Nielsen har testet Claes Arion 420 i 2 dage. Nu er det blevet tid til en samlet vurdering. Og det har faktisk været en rigtig god oplevelse. Jeg vil sige, det er rigtig positivt, det er transmissionen i Claes-traktoren her. En transmission, hvor man ikke skal anvende gearstæng eller noget sådan. Man har simpelthen det hele oppe i joysticket. Og selv når man kører i marken, når man kører transport, så er det muligt for en autofunktion, hvor traktoren selv giver op og ned. Skal man sælge noget negativt om gearkassen, så er det, at man kan godt bruge et 17. gear, når man kører transport. I 16. gear, så går den faktisk med 2200 omdrejninger for at køre 40 km i timen. I sidste terminalen kan man også justere, om traktoren skifter gear op eller ned, når man skifter fra frem til bak. Specielt når vi kører med frontlæsseren her, så er det en rigtig god detalje. Fordi mange gange så vil man gerne have flere omdrejninger på motoren, når man fylder skovlen, end når man bakker. Og derved kan være en fordel at justere ind, så den bakker i et gear eller 2 højere. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at Claesen her kommer fra fabrikken i Frankrig, Villemang. Og den fabrik, som Claes købte for nogle år siden, er Renault. Og når vi førhen var ude at teste Renault, så fandt man altid ud af, at der var støj, og støjen kom næsten altid fra transmissionen. Den type støj har Claes fuldstændig fået elimineret her i AN 420. Så det er en anden fin detalje ved transmissionen, det er, at man har fået støjen væk fra transmissionen.